Skal den være mindre end 16? Hvor meget synes du? Ved du ikke det? 14. 14? Okay. Okay. Den skal ikke være højere. Skal den heller ikke være lavere? Nej, den er god. Okay. Den er god. Den er okay. Jeg kan godt lide den. Så den skal ikke være højere? Nej, det synes jeg ikke. Heller ikke lavere? Nej, Okay. ikke lavere. Den er okay. Det er godt. Jeg synes, den er meget passende, som den er nu. Og det er godt, at 16-årige kan købe ikke så stærkt alkohol, når de gerne vil gå til fest og så videre. Og når de kommer over de 20%, tror jeg det er, så er det først for ældre. Hvad jeg synes om den? Ja. Jeg synes, at... hvad er det, 16. 16. Jeg synes faktisk, det er fint nok. Jeg synes, at når man bliver 16, så kan man godt kontrollere, at man ikke drikker for meget. Og hvis man så ikke kan det, så er det godt, at man har nogle venner til at løse på sig. Ja. Jeg synes, den er fin. Hvorfor? Pas. Hvad synes du om aldersgrænsen, når jeg køber alkohol? Jeg synes, den er god. Den er lige tilpas. Ja, mor? Ej, nu går du simpelthen ud, Niklas! Det er jo ringe, der. Den er tilpas. Jeg synes også, 16, det er godt. Der skal man kunne tage ansvar selv. Så du synes ikke, den skal være lavere eller højere? Nej. Okay. Hverken. Nej. Hej, jeg hedder Ib. Mine bukser, de er blevet væk.